Ja, første oplægsholder, han sidder lige hernede foran. Han er formand for Etisk Råd. Han er professor i pædiatri og børnelæge på Rigshospitalet, hvor han jo også har med syge og døende børn at gøre. I sit oplæg så vil han fokusere på, at arbejdet med helbredelse måske har fået overtaget i sundhedsvæsenet, og måske også i patienternes forventninger. Og så kommer spørgsmålet, kan lægerne så overhovedet imødekomme patienternes ønske eller ønsker til livets afslutning? Det vil han forsøge at give et svar på. Velkommen til Gorm Grejsen. Jo, tak. Jo, i virkeligheden så vil jeg ikke snakke så meget om det der med at helbrede. Jeg vil bare sige, at altså, vi har jo en stor ambition, i hvert fald som læger, om at jamen, når folk kommer med deres problemer, og så fikser vi ligesom maskinen, altså, eller skifter udstødningsrør, eller hvad det her nu skal til, ikke? Og det bliver vi jo bedre og bedre til. Vi har jo store projekter kørende lige nu med personlig medicin, hvor ambitionerne er tårnhøje i retning af, at vi skal kunne det dobbelte og til på den halve tid og billigere. Så der er en vældig samfundsdiskussion og en forventning, der hele tiden bliver pustet op og holdt det ved lige. Og spørgsmålet er jo så, om det vi nu har gang i, som jo er meget glædeligt, kan man sige, at vi nu er samlet så mange om det her emne, altså når vi nu ikke kan det, om det så også bliver pustet op til, at det er noget, vi lige fikser. Hvis vi ikke lige kan skifte udstødningsrør, så kan vi i hvert fald sikre dig, at du får lige præcis den død, som du gerne vil have. Og der, det er det, jeg har tænkt mig at måske problematisere. Men først vil jeg sige, at min egen baggrund er, at jeg havde en klog mor, og hun var, det var hende derinde. Jeg var lidt i tvivl om, da jeg tredje G, om jeg skulle blive læst arkitekt, eller om jeg skulle læse teologi, og så sagde hun, hvorfor bliver du så ikke læge, for så kan du beslutte dig til senere, ligesom hvilken retning. Der er jo ligesom mange ting, man kan. Men så var hun ellers ikke særlig imponeret af det der med læger, så hun kom med sine sådan kommentarer en gang, og det sagde hun tit, ikke? Altså, stunder med helbredet, ofte lindre og altid trøste. Altså det er, og det er blevet sådan ligesom en slags, det er så vokset op medagtigt. Og det er jo, så det der med at trøste, altså det betyder vel, trøste, det er et underligt ord, men det betyder i hvert fald at tilbyde sig at være i nærheden og være til stede og lytte og dele og trøste af tosset ord, ikke? Men altså det er vel det, man kan tilbyde, kan man sige, med at være med. Men altså det er klart, det der med at lindre, det ville være rigtig godt, hvis vi altid kunne lindre, men det kan vi jo ikke altid. Og en anden ting, som hun også bidrog med, og også måske lidt mere familie, det er det her begreb med metadata. Det kender jeg godt, ikke? Og det diskuterer vi i Etisk Råd, og hvad kan man bruge det til? Men altså, når man har levet en familie, hvor det var noget, man kunne blive, på den måde, at det så ikke, måske om man skulle leve lidt kortere og lidt længere, det var ikke så vigtigt, fordi man var ligesom, man havde fået, hvad man kunne forlange, og måske også lidt, hvad man havde lyst til midt. Der ligger jo det der med, at man har sådan set spist op. Og derfor så, eller ikke derfor, men altså, det der, det er fra Ekstrabladet, og det er jo ikke fordi, det er nogen vigtig kilde, men det er sgu da lidt pinligt, det her. Det er altså ikke, det var ikke med vilje. Der står, det var i forbindelse med at blive formanden for Etisk Råd, så står der så det de ligesom fokuserede på her, det var, at jeg når et halvandet års tid før havde foreslået, at alle mennesker i Danmark skulle have tilbud fra deres praktiserende læge, når det blev 65, om en samtale. Og jeg forestiller mig, at det skulle ikke være en 10-minutters konsultation, men måske takseres til en halv time. Altså et tilbud, hvor man kunne komme og sige, hvordan står det til med dig? Lægen skulle gerne vide lidt om ens helbred, og så kunne man ligesom snakke om, hvad har man nogle forventninger til denne her fase? Og er der måske noget, man skulle gøre? Altså det svarer til, at jeg er børnelæge, det svarer jo, at hvis man har fået et lille barn, så får man jo en indkaldelse fra lægen, og nu skal man komme til en eller anden profylaktisk børneundersøgelse. Og i virkeligheden er der jo meget, meget mere på spil, kan man sige, når man er 65 og på vej ind i den fase der, hvor man kan dø efter kortere eller længere tid, end der er for de der
stort set raske og fine danske børn. Men altså, profylaktiske børneundersøgelser, det er en etableret del af sundhedsvæsenet, og de her profylaktiske dødssamtaler, som så valgte at kalde det, de var ikke. Det fik noget blakket modtagelse, vil jeg sige. Blandt andet har nogle venner, der praktiserer en læge, som sagde, at du er ikke rigtig klog, vi kender jo slet ikke vores patienter på den måde, og hvad skal vi snakke om, og sådan. Og jeg sagde, at man kunne jo starte med at spørge, hvordan plejer I at dø i jeres familie? Fordi når man er blevet 65, så ville det være lidt mærkeligt, hvis ikke at man havde lidt erfaring med det. Og man kunne faktisk både have nogle gode og nogle dårlige ting. Så man kunne have noget at sige, det der, det vil jeg gerne, og det der, det vil jeg ikke så gerne. Og så kunne lægen måske sige, nej, det skal du ikke være bange for, fordi du, dit helbred er jo et andet. Eller kunne sige, ja, men der er der nogle andre muligheder. Og så kunne man ligesom tage hul på det. Og så hver femte år kunne man ligesom tage det op igen. Og så blev det jo mere og mere virkeligt, og så kunne det blive mere og mere målrettet, og måske mere og mere. Men det... Ja, og det bare for, at I skal se, at det var så også en anden avis. Nå. Etisk råd, skal jeg bare lige sige, er jo konstrueret sådan i Danmark, at det er mennesker, der er udpeget. Vi er udpeget, at der er nogle ministre, der kan udpege nogle medlemmer, og så er der et folketing, som har et udvalg, som udpeger nogle medlemmer. Og de, vi bliver så plukket forskellige steder fra. Jeg ved faktisk ikke helt, hvilke mekanismer, der går i gang, kan man sige, hvordan man bliver bragt i forslag. Men det er, jeg kan love for, at vi er 17 meget forskellige mennesker. Man kan sidde der i 3 år og blive udpeget for 3 år, og så kan man blive udpeget en anden gang, og så kan det blive 6 i det hele, og så er det slut. Og så er der 4 faglige sekretærer, og det er en meget stor del af det, for de sikrer jo det professionelle niveau, det skriftlige, men faktisk også i det analytiske, kan man sige. Og det betyder jo, at vi jo nok så meget er analyseinstitut, altså ligesom gennemgår et område, hensyn, hvad kan man mene, destillerer det lidt, og så ender det med, at medlemmerne ligesom især leverer vores input, hvis så samvittighedsfuldt at tage de spørgsmål op og sige, hvad er det egentlig, jeg mener, når man ligesom kunne mene det her, man kunne mene det her, hvor er jeg egentlig henne i det? Og i den diskussion, hvor man så siger, men det kan jo sige til hinanden, det passer jo ikke, fordi sidste gang synes du ikke, det der med selvbestemmelse var så vigtigt, da det drejer sig om noget andet, og hvorfor er det nu, at du gør det? Og den udfordring gør jo, at man ligesom træner sig lidt i at stå på mål. Og det er faktisk en værdifuld proces. Det tager jo timer og timer. Og vi udkom så her for nogle år siden med det her, som var, der var et langt arbejdsgruppeområde. Det tog et års tid eller sådan noget, hvor vi snakkede med rigtig mange, og jeg var ikke selv med i den arbejdsgruppe, men udkommer så med det der, som altså... skal jeg også lige sige, eksplicit ikke handlede om aktiv dødshjælp. Der er jo et stort, stort interesse omkring aktiv dødshjælp, og jeg kommer tilbage til det, men det står der ikke noget om der. Det var eksplicit valgt fra. Der var nogle overvejelser om genoplivning ved hjertestop, som jo er et eller andet paradoks. I Danmark må man jo ikke blive behandlet. Man kan jo sige fra og sige, jeg vil ikke behandles for denne her kræft eller lungebetændelse, eller hvad det nu er, det er man i sin suveræne ret til. Men man kan ikke sige, at jeg vil altså ikke behandles, hvis et eller andet skulle ske. Og problemet, når man har hjertestop, er, at man kan ikke selv sige fra, fordi man er bevidstløs. Og man kan ikke, har ikke lov til at sige fra på forhånd. Og det problematiserer vi så og siger, hvorfor er det lige sådan? Og vi var noget, og det er der, jeg rådet træder i kraft. Jeg selv var radikal. Jeg sagde, det synes jeg da bestemt, man skal have lov til. Jeg synes også, man skal have lov til det, uden at være midt af dage. Og jeg mener sådan set bare, at man skal sige det til. Man skal gå ind til lægen, snakke med lægen om det. Lægen skal ligesom sige, det er da et almindeligt menneske, fornuftig person. Og så skriver man det i journalen. Men der var andre, der sagde, det går ikke. Altså, så kan sådan nogle 17-årige piger jo gå hen og sige, at de ikke vil genopleve sig. Så siger jeg, det så er stor er risikoen jo ikke, fordi de får hjertestop, så det er noget stort problem. Men altså, der var nogen, der mente faktisk, man skulle være med der dage. Der var nogen, der mente, at man jo skulle... Der var sådan forskellige graderinger. Og der var også nogen, der mente, at det her, det skulle selvfølgelig gemme på plejehjem, på hospitaler, måske også derhjemme, men det skulle ikke gemme på Østerport station, hvor folk mylder forbi hinanden, fordi der skal man ikke være nogen... Det var der nogen, der mente, der skal ikke være nogen tvivl om, at primært det er, at vi forsøger at hjælpe hinanden. Så var der et afsnit om den nødvendige samtale. Den er kaldt også den svære samtale, men man besluttede sig til måske at bedre kalde den nødvendige samtale. Den er nødvendig, fordi hvis man ikke har talt om det med lægen og patienten, så kan lægen jo ikke vide, hvad patienten tænker, og så kan man jo dårligt handle, kan man sige, patientens interesse. Så på den måde er den nødvendig. Og så er nogle overvejelser om den palliative indsats. Der var ikke nogen, kan man sige, positionering i forhold til de her emner. Så...
Så vil jeg ikke sige mere om palliation end det her, og det er efter min overbevisning, så skal det helst optimalt overlappe. Det skal ikke være noget med, at man kører fuld skrue, indtil man så har den der alvorlige samtale, og så siger vi, at nu er det slut, og bum, og nu gør vi noget helt andet, nu går vi et helt andet gear. I den ideelle situation, tænker jeg, så tager man jo ligesom hul på, at det går. Det er præget af min egen baggrund. Jeg arbejder med nyfødte børn og med intensiv terapi, og det kan I forestille jer, enten så går det den gode vej, og det går og bliver bedre og bedre, eller også går det den dårlige vej, og det er flere og flere komplikationer. På den måde så udvikler det sig jo gradvist, og det jeg skriver her er, at man jo selvfølgelig skal sørge for lindringen hele vejen, men det bliver jo mere og mere vigtigt, at barnet ikke bliver udsat for unødvendige belastningssmerter og sådan noget, hvis chancerne er dårlige. Så der er jo ligesom i nogen hele tiden en afvejning, der skal ske, tænker jeg. Og så står der her noget om at håbe. Til starten med håber man jo bare, at barnet overlever og bliver rask. Også efterhånden håber man jo på, at det kan blive nogenlunde, og så til sidst håber man bare på, at det ikke kommer til at vare for længe, eller at man måske lige kan nå et eller andet. Og det vil sige, at der er rigtig meget der, hvis man skal have en tillidsfuld samtale med, i mit tilfælde, nogle forældre, at man så får diskutere, hvad er det, vi tør håbe på. Når nogen, der har sagt, man kan jo ikke håbe på noget, man ikke tror på. Altså, man kan ønske, jeg ville sådan ønske, at dit barn ikke var så syg, men altså, det er noget andet, jeg håber, at han overlever. Nå, så er det bare for at sige, og det er jo et reklame for Etisk Råds hjemmeside, der ligger rigtig mange gode ting, som også er skrevet de der professionelle folk. Der lige nu er der et forløb med nogle debatter, hvor man inviterer åbent frit til nogle debatter, nogle aftenarrangementer med oplægsholdere omkring samtalen omkring livets afslutning. Og her der er der et høringssvar i en vejledning om medikamentel palliation, og så kan se, der er nogle temaer og begreber om aktiv dødshjælp. Der er faktisk en ordliste, der bliver klumret efter min og rådets mening rigtig meget i det, man kalder tingene. Jeg vender lidt tilbage til det. Rigtig nyttig hjemmeside. Og så vil jeg bare sige, at det her er jo ikke et nyt stof. Det der med at dø, og det som jeg nu vil tale om, det er denne her grænse mellem, hvor meget hjælper vi folk med at dø, og hvor meget hjælper vi dem til at dø. Det er Peter Sandø, som er professor i etik på Landbohøjskolen, eller der var Landbohøjskolen, og han skrev om sin far, og her får der altså overskriften OK, at patienter tørster ihjel. Og det var fordi, han sagde, han er filosof, men arbejder på et sted, hvor man med dyretik at gøre, og human behandling af dyr betyder, at man afliver dem, hvis de lider for meget. Og det begrebsapparat bringer han jo simpelthen i spil, den gamle far, som lå og var ved at dø, og hvorfor skulle han simpelthen ligge og skrumpe ind og blive konfus og faktisk dø af tørst. Og det er ikke nyt, altså 2002, etisk råd, samme problemstillinger, svære, afbrydet, koncentreret omkring, hvem har kompetencen til at tage beslutningerne, og hvordan vurderer man, hvornår en behandling er udsigtsløs, og retten til at få afbrudt behandling, det er de samme spørgsmål, 2002. Og overskrifterne i den der, ja, så vil jeg bare sige her nogle ting efter om. det er jo i hvert fald noget, vi gør. Og indstilling af livsbevarende behandling, det er i hvert fald også noget, vi gør. Altså man slukker for respirator, et barn ud af respirator, enten tager det over til sådan noget kontinuerlig luftvejs, og med noget ilt, hvis man siger, at vi håber stadigvæk, at det miraklet sker, at barnet klarer sig, men vi ved det jo ikke, men vi vil i hvert fald ikke have, at han skal ligge der koblet til sådan en maskine, og vi kan ikke have noget mere med at gøre, så han skal jo op på mors mave, og det kan kun komme på den måde. Og sådan. Så man begrænser eller indstiller livsbevarende behandling, og palliativ behandling, som sagt, det gør vi jo også. Og så er der eutanasi, og det gør vi jo ikke, det er jo forbudt. Lægeforeningen har sagt, det vil vi ikke. Folketinget gentagende gange, tror jeg, har diskuteret det. Der bliver jævnligt lavet nogle befolkningsundersøgelser, som siger, at 85 eller 75% af danskere synes, at det skal vi da indføre. Og den findes i to former. Det er som medlidenhedsdrab. Og det er jo der, hvor man simpelthen et medmenneske, som lider helt forfærdeligt, og man tænker, det vil jeg da bestemt ikke kunne holde ud. Og så gør man jo
sit medmenneske i den tjeneste. Det er jo det, man kunne tale om, hvis det var et barn. Så måtte det jo være et medlidenhedsdrab. Det er også, hvis det var en dement person, selvfølgelig. Og så er der noget, der hedder drab på begæring. Det er jo, når der er en, der siger, vil du dog ikke gøre det? Altså en mand til sin kone, eller en patient til sin læge. Og så er der hjælp til selvmord. Det kan være at købe pillerne, eller det kan være at hælde pillerne op, eller det kan være at hænge snoren op, eller det kan være sådan, hvor man siger, hvor personen selv gør det. Det er jo sådan, det fungerer i Schweiz, hvor man bliver koblet til et eller andet, og så går folk ud, og så skal man selv trykke på knappen, så infusionspumpen går i gang. Og der kan man sige, at hvis man skal tale om noget etikken i noget, så kan man skelne mellem alting, der er vigtigt, og del, hvad er det for nogle motiver, der er bagved. Og der kan man sige, at heroppe er det overvejende motiv vel ikke at gøre skade. Ikke? Man siger behandling, vi kunne godt behandle, men vi mener sådan set, at denne behandling vil gøre mere skade end gavn. Den vil være ledelsesfuld, den vil forlænge, den trække pinen ud, og det liv, man kan bevare, er af en så lille værdi, at det ikke balancerer. Så der er motivet vel og ikke at gøre skade. Hvorimod her er motivet vel med palliativ behandling og faktisk også med eutanasi, det vil at gøre godt. Og hernede, der er det noget med at støtte autonomi, altså det er jo noget af vores forståelse af at være mennesker, det er, at vi selv har et råderum. Vi realiseres som mennesker ved at vælge. Man kan da sige, at vi fylder det rum, jeg tror Kierkegaard udtrykker, at det æstetiske, det er at være den, man er. Det etiske, det er at blive den, man bliver. Altså ved at leve det liv, som man vil leve, så bliver man den person, man vil være. Og der kan man sige, det, så hele autonomien er en meget vigtig del. Og det er selvfølgelig noget, som er kommet rigtig meget fokus i vores kultur efter 2. verdenskrig, og måske også efter de totalitære systemer i Øst, hvor man kan sige, at vi fik en bred kulturel erfaring med, at der kunne være nogen, der bestemte, havde de så store linjer, at det gik rigtig hårdt ud over rigtig mange, og derfor så er det vigtigt, så man bliver spurgt selv, hvad man vil. Så autonomien er jo virkelig i meget høj grad S i nutidens etiske diskussioner i Danmark. Man kan også her måske tale om det er noget aktivt, eller om det er noget passivt, ikke? Og der er ingen tvivl om, at det der med at undlade livsudvikling, det er jo passivt. Det er også derfor, tror jeg, at nogen kalder det her passiv dødshjælp. Altså faktisk er det sådan, tror jeg, at der er nogen, der kalder alt det her passiv dødshjælp. Og det er jo i hvert fald noget rod, ikke? Fordi er der noget, der ikke er passivt, så er det jo i hvert fald palliativ behandling. Der er man jo meget aktiv, altså der er man jo meget fremme i skoene for ligesom at prøve at finde ud af, hvordan man bedst kan hjælpe. Og indstilling af livsbevarende behandling passivt, nej, det er det jo ikke. Altså for mig er det jo meget tydeligt i det øjeblik, man ligesom tager respiratorknappen og trykker på knappen. Det er jo aktivt. I mosaiske traditioner, der har de meget klart måde at sige det, så siger de, det er hånden, der handler. Og eutanasi, det er klart, der gør man noget. Og hjælp til selvmord, der gør man også noget. Der gør man selvfølgelig noget afgørende, der gør man simpelthen det, der gør, at patienten dør. Hvor hjælp til selvmord, der gør man kun noget, der gør det muligt for patienten selv at begå selvmord. Og konsekvensen, det er jo også vigtigt for en etisk vurdering, og også for en juridisk vurdering, altså der er forskel på et drabsforsøg og så et drab. Og forskellen er, om han døde eller ikke døde. Og der kan man sige, at konsekvensen af for korte liv, ja, normalt når man undlader livsbevarende behandling, så vil det jo føre til, at patienten dør hurtigere, end man ellers ville have død, ikke? Og det samme her, ikke? Selvfølgelig palliativ behandling siger vi jo, at det har ikke nogen betydning for livets længde. Der er faktisk nogle studier, der viser, at nogle gange så kan man leve længere, når man får palliativ behandling, så det er faktisk ikke. Men det vigtigste er at holde fast i, at motivet, der ligger bagved det, er ikke hverken for kort eller for længe livet. Eutanasi, det er klart, det forkorter livet, og hjælp til selvmord forkorter livet. Men der er lige det med palliativ behandling, der er det, der hedder dobbelteffekten, og det her står jo i vores lov, at den er ligesom acceptabel. Altså, man må give lindrende midler,
prototype morfin, selvom det jo påvirker vejrtrækningen en lille smule. Altså det får jo ikke et normalt menneske til at holde op med at trække vejret, men hvis man i forvejen ligger der, og er måske lidt på kanten, så kan det være det, der gør, at man så skrider langsomt, skrider ind i sådan en koldioxidnarkose, og ender med at dø. Og her kan man så sige, bliver det jo også en lille smule mudret, fordi hvis det er palliativ sedering, jamen, så bringer man jo patienttilstand, hvor man er bevidstløs, eller ja, sedering er jo sådan lidt, men altså i virkeligheden er det vel i den dybeste form for sedering en narkose. Og så er man jo drømmeløs. Man kan jo ikke huske, hvad der foregår, men der foregår formentlig ikke noget bevidst liv. Og hvad er det så for et liv, man nu bevarer, eller hvor man bringer det hen? Og så opererer vi jo under et retssamfund, og loven, der står så i sundhedsloven, at ingen behandling må indledes eller fortsættes uden samtykke, ved mindre andet følger af lov eller bestemmelser. Så der er autonomien står helt klart i sundhedsloven, og det har den gjort i 20 år, og det var en af de faktisk, tror jeg, hoveddrivkraften bag at samle loven omkring sundhed i en sundhedslov. Det var for det at få den her meget klare fremstilling af, at vi i Danmark kun behandler folk, når de selv vil behandles. Men nogle meget, meget klare undtagelser, selvfølgelig psykiatri og sådan noget. Men så står der jo altså det der med mindre andet følger lov, og det er derfor, man har brug for jurister, fordi de skal så finde ud af, hvorfor en lov nu er vigtigst i hvilken sammenhæng. Og den anden lov, der især spiller under, det er straffeloven, og den har en paragraf 237, og der står, at hvis man dræber nogen, så kan man få 5 års fængsel eller op til livstid, og det er jo dommeren, der ligesom skal afgøre det. At dræbe nogen, det er jo at gøre et eller andet, sådan en anden person dør. Altså, hvis jeg slukker for respiratoren, altså aktivt, trykker på knappen, og det lille barn dør, har jeg så dræbt barnet? Ja, altså, jeg synes det jo ikke. Jeg synes jo, at barnet dør af manglende evne på til at trække vejret, men hvis jeg nu havde taget min svoger og holdt ham om halsen og kvalt ham, så var jeg jo var ikke så meget tvivl, vel? Og jamen, han har brug for at kunne trække vejret på almindelig vis, men de her barn har jo brug for respiratoren. Det er sådan lidt. Og problemet er nok, at der er ikke rigtig nogen, man kan spørge. Jeg har i hvert fald som medlem af etisk råd forhørt mig lidt i Sundhedsministeriet, og juristerne derinde, de forstår altså det her lidt anderledes, tror jeg. Og det interessante er jo så, at jeg tror, vi er jo ikke de eneste, der slukker for respiratoren på intensivafdelinger, og der er jo, gudskelov, ikke nogen anmeldelser, politiet kommer ikke. Så det tror man må sige, der er en situation, hvor der er altså nogle love, og afhængigt af, hvem der anmelder, og hvad den der politimester beslutter sig til at gøre, og hvad der bliver bragt for en dommer, og hvad den dommer beslutter sig til at gøre, der er der et usikkerhedsrum. Paragraf 39, der står dræb efter begæring, og det er jo klart, det er jo hvis patienten selv. Så kan man også få en straf op til 8 år for at hensætte nogen i hjælpeløs tilstand. Og måske er det det, man gør, hvis man trækker tuben op, eller gør et eller andet, slukker for den parenterale ernæring, eller sådan noget på nogen, der ikke, hvor tarmen ikke virker. Så bliver man jo hensat i en for den person hjælpeløs tilstand, man kan ikke. Og så kan man undlade at hjælpe efter evne. Og det er jo alt sammen noget, der står i straffeloven, fordi for 300 år siden, så var det var jo klart nok, dræbe ikke og dræbe efter begærende. Helsesygt i hjælpesløs tilstand, det var vel noget med at tage sin fjende og sætte ham ud på en isflage, eller tage ham ud i skoven og binde ham til et træ, eller bjørnen tage ham. Altså det var vel det, man tænkte på, og derfor tænkte man, det skulle også straffes hårdt, kan man sige. Og undlade at hjælpe efter evne, det er jo en meget, meget lavere strafferamme, der står sådan set fra ingenting til 2 år. Ikke? Så dommeren kan jo altså sige, at under de givne betingelser, så var det vel noget, som man må sige var okay. Men det er altså lige præcis de der spørgsmål, som jo er vores dagligdag, så meget sagt, ikke, men som jo er noget, der sker i sundhedsvæsenet. Og så lige om, og der står også de andre love, der er relevante, autorisationsloven, og der står så noget med, at man skal, hvis nogen beder om hjælp, så skal man som sundhedsperson virkelig gøre det, hvis mindre man har en meget god grund til ikke at gøre det. Og så står der, at man skal følge vejledningerne. Og derfor betyder det rigtig meget, hvad Sundhedsstyrelsen skriver. Ja. Og det her, det er så lige til sidst, at der er noget lovarbejde i gang,
og det der, det var 2017, og en ændring af sundhedsloven, og hernede så står der om afbrydelse, det er det her med, at man, en patient ligger i respirator med en kronisk fremadskrivende nervesygdom, ALS for eksempel, og siger, at nu vil jeg gerne have, at du slukker for respiratoren. Vi har lige haft en sag over på Sjælland. Jeg tror, i Jylland, der tror jeg sådan set, at man gør det, sådan som jeg forstår det. Men i Sjælland er der lige en, der ikke kunne få slukket. Han var også meget med outspoken. Jeg tror, politikken var med ind over og sådan noget. Og så var der altså nogen. Og selvom han bad om det en gang til, så besluttede kollegiet at lære sig, at det ville de ikke. Og det er jo præcis fordi, at der er den der straffelov, som så står der. Ikke? Og nu er der så et lovforslag undervejs, hvor der står, at tilbage kalder en patient, der ikke er uafvendelig døende, det vender jeg lidt tilbage til, et informeret samtykke om fortsat livsforlængende behandling, så er sundhedspersonen ikke forpligtet til at afbryde det, men skal så finde en anden, der vil. Altså, det er jo en måde for lovgiver at sige, at altså, det skal ligesom få til at virke, fordi vi er meget interesseret i det der med selvbestemmelse. Og det, ikke bare for at sige, at sådan nogle bemærkninger, sådan nogle lovforslag, de kommer ikke ud af ingenting her, sidevis af overvejelser om, hvad loven er nu og alle mulige hensyn. Og her står så som indledning på det, det er, at for regeringen er det afgørende, at enhver borger sit møde med sundhedsvæsenet modtages med respekt for forskellighed af livssyn, og patientens autonomi og selvbestemmelse ret er efter regeringens opfattelse helt fundamentale principper i sundhedsvæsenet. Så det er altså en lovgivers fra Folketinget, som er ved at cementere det her autonomi endnu mere. Ja. Og så er der også i det der, det var noget med nogle forhandlinger i sundhedsudvalget, der så førte til det her lovflag, den anden halvdel, det vedrører palliativ sedering, og det er der, hvor man så fra lovgivers side nu siger, at uafvendelig døende, det er ikke timer til dage, men det er dage til uger. Og fagfolk siger, at det der med ugerne, det er godt nok lidt svært for at være uafvendelig døende. Det betyder jo, at man, altså om man så må sige, at det er meget konkret, og der vil fagfolk ikke så gerne sige noget, der strækker sig ud over et par dage eller sådan noget. Men lovgiver er altså rigtig interesseret i, at der sker noget mere. Og vi blev hørt i det, og et flertal mente, altså det er jo igen, vi sidder der, de 17 forskellige mennesker, men et stort flertal mente, at det er væsentligt også fremover kunne skelne klart mellem aktiv dødshjælp, assisteret selvmord og palliation i terminalfasen. Og det helt klare problem her, det er jo, at hvis man sederer terminal CD eller kontinuerlig CD i tid over en uge eller sådan noget, og ikke giver noget væske, og patienten kan jo ikke selv drikke, er jo bedøvet, og så giver det sig selv, og så dør man af tørst. Altså giver sig selv, man er jo syg, ikke? Men det er i hvert fald nærliggende ting, og så dør man af tørst. Man dør jo ikke af sult, så, normalt, men typisk jo af tørst. Og det vil man jo så sige, så hænger det jo sådan sammen, at det var sederingen, der gjorde, at patienten ikke kunne drikke, og når patienten ikke drikker, så dør patienten jo af tørst, og derfor er det jo sederingen, der faktisk slår patienten ihjel, og derfor er det så aktiv dødshjælp, det er argumentet. Betyder det så, at lovgiver eller sundhedsstyrelsen eller nogen andre vil sige, jamen så bliver man nødt til at give sådan en, der bliver terminalt sederet intravenøs væske eller sonde? Vi ved det, ikke? Jeg synes godt nok, det vil være underligt. Og personligt mener jeg også, at det er da sådan, at hvis man terminal sedering, så bruger man det. Jeg skal lige sige, at det der, det er bare for at sige, at sådan et lovforslag, det går gennem en række processer. Der er jo de der høringssvar, de kom fra alle mulige sider. Og nu er vi kommet til andet udkast af en betænkning om ændring af loven, så det møller lige så stille derind af. Men der står et eller andet sted, at forventningen er, at det vil blive vedtaget, fordi der er et bredt, der står hernede med alle de der partier, så der er det, der hedder et bredt parti, bredt politisk opbakning til den her, de her ændringer. Min egen overvejelse, det er det der med det mindste middels princip, altså palliativ sedering, det griber man til, hvis man ikke på nogen anden måde kan lindre patienten. Og patienten i øvrigt er, kan man sige, i en eller anden terminalfase. Og hvis man ikke på nogen anden måde kan hjælpe, så griber man til palliativ sedering. Og hvis patienten så dør af det, så svarer det jo efter min opfattelse sådan set, ligesom hvis man har en patient med en eller anden rigtig svær cancer, eller en eller anden farlig kirurgisk tilstand, og patienten vil rigtig gerne have hjælp, så siger man, jamen vi prøver at hjælpe dig, men det er altså farligt, vi risikerer, at du dør af det, og patienten siger, jamen det vil jeg rigtig gerne alligevel, fordi det er rigtig vigtigt for mig at beholde mit ben eller et eller andet. Og så siger man som læge, jamen det må vi vel tage chancen. Og så tænker jeg, hvis det, man følger det her, kan man sige, det er de samme parallel, så er det noget med, at en
hvis en behandling har den rigtige indikation, så må man jo holde bivirkningerne ud. Så på en måde er det ikke radikalt anderledes. Nå, så skulle jeg lige sige, og det har jo noget at gøre med, at for mig ser de negative frihedsrettigheder, de er jo meget klarere end de positive. Altså det der med, lad mig være i fred, er en meget basal ting. Hvorimod noget andet er at sige, jeg vil have ret til for eksempel at blive slået ihjel. Og det er derfor, jeg har skrevet kontraktfrihed i parentes. Det er vel også en samfundsværdi, hvor man siger, ligesom, hvis to personer er enige om at gøre et eller andet sammen, og de er ordentligt informerede, de ved, hvad de gør, sådan noget, så skal vi andre blande os udenom. Og, men der kunne man også sige, var der en læge, der gerne ville slå folk ihjel, og folk, der gerne ville slå sig ihjel, og de jo lavede en ordentlig aftale, så kunne man sige, så kunne vi andre blande os udenom. Men der er det jo sådan, at alle sådan nogle kontrakter har jo også en tredje part, dem der vidne til det, og der på en eller anden måde antaster det jo den generelle fornemmelse af, hvad ret og rimeligt. Så det er derfor, jeg satte det der i parentes. Ja, og så vil jeg bare til allersidst sige, at personligt har det også sådan, at det er jo ikke alting, der kan gå op. Altså, livet er gudskelov så indviklet, at det er jo ikke, vi kan jo ikke sidde her eller inde i Folketinget og sige, nu fikser vi det. Og derfor, efter min overbevisning, så skal lovgiver ligesom holde sig til at lave nogle love, der nogenlunde kan holde styr på, og så skal de give os, som er tæt på virkeligheden, nogle rammer, så vi ligesom kan gøre det bedste eller det mindst dårlige, fordi sådan er det jo nogle gange selvfølgelig det mindst dårlige, og så skal vi ligesom have lov til det.